kort ud over den ene finger. Fedt comeback den 11. december. Nu er han klar til VM sammen med sin gode ven fra Sydfyn, Simon Pytlick, der har taget nærmest hele håndbold Europa med storm de seneste halvandet år, specielt de seneste halvår. Hvor har han været god? Altså, det er at være nærmest skudagtigt, det er Simon Pytlick og indimellem spekulerer på. Er der noget, han ikke behersker i spillet? Aflevering, skud, finte, spart. Der er én ting, hvor han i hvert fald kan lære mere, og det er der, hvor han starter nu, nemlig i forsvaret. I dansk landshold, der er foruden Gissel og Pytlick, og starter med Mikkel Hansen, Magnus Landin, Simon Hall, Magnus Harstrup og Hans Lindberg. Niklas Landin står på mål, og det er så meningen, at Simon Hall løber ud, når Danmark skal op og angribe for at gøre plads til Mathias Gissel. Og så tager vi sklæder sig uden de helt store profiler. Der er ikke mange af de her navne, vi kan godt være ærlige, som vi kender på vores breddegrad og spiller alle sammen hjemme omkring Saudi-Arabien til daglig. Men som vi også var inde på i optakten i går, helt bevidst valg af Saudi-Arabien som modstander, fordi fire af de første seks danske modstandere til VM kommer fra den region. Ja, og derfor giver det også god mening. Og så er det egentlig bare at finde ud af, hvilket niveau Saudi-Arabien er på netop nu. Det er ikke nogen hemmelighed, det er ny træner, og det her det er så den assisterende træner, Morten Saubach. Og her var det stregspiller Al-Janabi, der bankede Saudi-Arabien foran med 1-0. Det ser jeg, der ikke bare med til vores optag, skal vi måske lige have med, at landstræneren for Saudi-Arabien, han hedder Jan Pytlick. Han må af skattemæssige årsager ikke arbejde i Danmark, mens han er ansat i Saudi-Arabien. Han sidder lige nu på Hotel Scandic i Malmø og ser håndbold. Det er godt, de har dansk TV. Hende siger han også, at de har dansk TV 2. Det passer med at sige, hej Jan Pytlick. Ja. Og derfor så står hans assistent, Morten Saubach, altså nede på sidelinjen for Saudi-Arabien. Og så er der i øvrigt yderligere tre danskere til knyttet det saudiske landshold. Her var det en anden Pytlick. Simon Pytlick, der blev første danske målspiller. Og han fortsætter med at gøre det, han har været så ufattelig dygtig til i det her efterår. Bank bold i kassen. Al-Salem spiller her med nummer 22 fra Saudi-Arabien. Rammer parade hos Saustrup. Pytlick spiller bandet med Lindberg. Og det er også en af de her parametre, hvor Danmark er faktisk to af de parametre. Danmark skal være markant bedre end Saudi-Arabien. På fysik, på fart. Ja. Mathias Gissel. Nikolaj Jakobsen i gang med at forklare Simon Pytlick, hvordan han gerne vil have tingene til at foregå. Går der hurtigt rundt, tænder ud hos Magnus Landin.
Og det er også noget, det Nikolaj Jakobsen vil fokusere på, at antallet af fejl skal være på et minimum, og effektiviteten tårnhøj. Så der er helt sikkert sat nogle mål for, hvordan han gerne ser, at det statistikbillede udvikler sig hen over kampen. Det der kommer i vejen. Og jeg ved ikke, hvor hurtigt det kommer, men jeg forestiller mig, fordi den situation her, det er ikke ukendt for Jan Pytlick, Morten Saubach og spillerne, at det er svært at finde plads i dansk forsvar. Så et 7-6-spil vil helt sikkert komme i aktivitet. Giv mig en aflevering herfra. Mohamed Abbas. Det er en saudisk straffekast. Så Niklas Lundin ingen problemer havde med at stå i vejen for. Jeg tror, det var respekten, der gjorde det. Ja. Hun kom virkelig, virkelig meget i tvivl. GOG har afviklet deres Champions League-kampe. Ja, og den ligakamp også spillet her mod Aalborg. Ja, begyndelsen af sæsonen. Samstrup Forst, og den har fuldstændig problemfrit igennem de første 7 minutter. Og det krævede en tidlig timeout og en reaktion fra den saudiske trænerbænk. Morten Saubach med at trykke på timeout-knappen. Og jeg kunne godt forestille mig, at det betyder altså en hurtig eksekvering af 7-6, fordi man kan godt se, at det her det bliver voldsomt svært. Forsvar, fint. Hvis de bliver ved med at ligge og køre rundgangene, så ligger vi bare og stresser dem lidt. Bare husk at tage højden, Simon, så for... Når han, hvis stregen så bare løber tilbage, husk at kommunikere det til Saustrup, og så følger du bare med over, og så bare Simon så med, ikke, hvis der stregen bliver derovre, husk at tage højden her, så de ikke kan komme i fart her og lægge det første tryk. Angrebsmæssigt nu spiller vi Ranecker, venstre, ikke? Sådan så Magnus kommer bag om... Det er højere nu. Ranecker højere så. Ja, det er højere. Var det testet noget? Ja. Og så er et angreb, hvor vi har fransk med en mand i midten, og så skal jeg have Ranecker 2 i det tredje angreb. Okay? Kom for dig. Hvad kan du bygge for? Mustafa, go right back. I believe you go on the right wing. So, when we do the ball, after we do the double cross, you must use the speed and continue to attack directly. Don't play to the sides. Go directly, okay? Og der er det dem, jeg har jo ikke fået kunne resten med. Der er ikke dømme første tre. Ja, godt humør i den danske timeout, hvor landstræner Nikolaj Jakobsen simpelthen gik fejl af en af sine egne angrebskombinationer. Ranecker venstre. Og det var så højre, og der blev skabt et morsomhed. Var det en test? Spurgte Mikkel Hansen. Eller sagde du virkelig forkert? Jeg så faktisk Nikolaj Jakobsen forleden lægge sådan en oversigt op på de sociale medier, hvor han lige havde gjort sig nogle noter om de angrebskombinationer, man skulle igennem. I når næppe det hele, men i tænkerne op til den her VM-slutrunde. Der var så sus med også mange navne, kombinationer og holde styr på. Jeg kan godt forstå, hvis han går lidt fejl i dem en gang imellem. Der er meget, der skal tærpes.
om det så lige er venstre eller højre, bare spillerne er med. Ja, og det er det virkelig, og så det arsenal, der er af spillere, ikke? Altså, fordi det her, det er jo en bagkæde, hvor det udgår fra, men den kan jo komme i hvert fald et par opstillinger, uden de her, der er med her. Så der er nok at tage fat på. Det er altså rigtig godt spil. Ja, Magnus Lundin, der kommer bag ham, sådan aftalt i etterne, og den finder Magnus Saustrup. Mikkel Hansen på startgæst. Og der har været snakket rigtig meget om Mikkel Hansen i de seneste måneder. Et lille formdyk sammen med Aalborg Håndbold, også på startgæst. Kigger man på Mikkel Hansens scoringsprocent i den her disciplin over hele sæsonen, den er pænt over 80 stadigvæk. Ja. Men det er jo også det bemærkelsesværdige, at han ligger så tårnhøjt, så når han endelig brænder, og hvis han så en enkelt gang, som han gjorde, eksempelvis med Barcelona, brænder to, jamen så er det halve Danmark jo i oprør. Og som Nikolaj Jakobsen sagde forleden, at han blev spurgt til en lille formnedgang hos Mikkel Hansen. Ja, det er jo sjældent, han scorer for os i januar. Det kunne man også sige med Simon Pytliks første 10 minutter på den danske landshold den her aften. Han har ikke skuffet. Vi snakker altså om ganske ung mand, der for godt og vel 2 døgn siden blev sendt i isolation ovenpå en positiv coronatest. Og først skulle testen negativ komme ud igen i går. Landin. Fremskudt. Det er midt. Og direkte under observation af landstræneren. Blot et par meters penge fra Simon Pytliks position på højre bak, hvor Nikolaj Jakobsen kan blive ved med at give de sænger. Ja, der kom de hurtige fødder fra Mathias Gisle. Og jeg er kendt blank. Jeg har ikke sat stopurt i gang, men Jonas, du kan måske forklare mig, hvor lang tid har Danmark egentlig været i boldbesiddelse for at lave de her nye mål? Nej, det kan jeg ikke forklare dig. men det er, altså, det er jo virkelig, virkelig, virkelig meget, meget lidt tid. Og det er selvfølgelig også det, der er problemet for Saudi-Arabien. Og så står Niklas Landin altså også i vejen for det hele. Ja. Skulle de komme til noget, der minder om en kvalificeret afslutning? Nu er der plads igen. Og så lejes du. Ja, så løser man det. Det er jo afleveringen fra Simon Pytlik, der knækker forsvaret fuldstændig sammen. Bak afleveringen. Den kommer her, og så er alt åbent for Hans Lindberg. Jeg tør næsten ikke lege med tanken om at gange det her op, men altså, hvis jeg ganger med 5, så er vi 55, som kunne være resultat. Og det er selvfølgelig også tredje gang på ydersiden her. Det er en meget, meget svær position i det hele taget at score på Niklas Adin, og de har ikke været ind af hen af det. En brændt afslutning. Frans Lindberg. Ja. Der er altså blevet for vaneskole. Stort set hver gang han går. Han laver mange mål. Nej, hvor laver han mange mål? Han laver mange mål. Han er nummer 2 på topscorerlisten i Bundesligaen. Kun overgået af en vis Kasper U. Mortensen. Men Lindberg ligger altså på helt, helt vilde tal. Imponerende. På de 118, han har scoret 81,38 af effektiviteten.
Ja. Det skal til at prøve. Og kommer til. Ikke så længe efter her, Newt. Akkurat ikke hurtigt nok til at nå udkastet fra Niklas Landin, men vi skal ikke langt hen på den anden side af VM-pausen, før han kommer til at tage rekorden som den mest scorende spiller i Bundesligaen nogensinde. Ja. Han mangler 38 for at nå koreanske jule, der ligger nummer 1. Og for den anden plads, der smed han en anden dansker væk for ganske nylig. Lars Christiansen, men det er faktisk lige før det mest imponerende, når vi snakker tal og Hans Lindberg. Det er dopsatesten. Ja. 41. Nej, det er trods alt ikke fødeåret 41. Det er alder. Nej, det er... 11-1. Ja, det er min fejl. Det er god indfølge, det her bare. Men Saudi-Arabien og Morten Saubach er jo nødt til at på en eller anden måde få sat frekvensen ned her. De afslutter alt for hurtigt. De er nødt til at arbejde ind og se, om de kan få nogle frikast. Jeg forstår overhovedet ikke, at det ikke er blevet til 7-6. Også nu set i betragtning af, at Magnus Landin nu gør det endnu vanskeligere for dem. Det her spiller de jo sådan set meget godt rundt. Ja. Man kan heller ikke rigtig få styr på Landin ind i målet. Ja, der er straffekast. Samstrup bliver bare trukket væk. Koster også udvisning til Almuvalat. Sat så godt sammen. Og afdæmpet fart. Stor sikkerhed i spillet. Og det er det ikke til at tage fejl af. Meget, meget elegant eksekveret af Mikkel Hansen lige midtvejs i første halvleg. Der står 12-1. Lige højre skoen. Og giver dansk kontramulighed igen. Mikkel Hansen finder Saustrup. Ja, uden at fornærme nogen, så må man bare sige, altså de afslutninger, der har været på Niklas Landin, det er jo, altså, det er jo ikke afslutning, der overhovedet har voldt ham problemer. Sådan han så ud. Ja. Niklas Landin fra Danmark at spille 7-5. Og det er jo ikke, fordi Danmark har problemer med at komme til kvalificerede afslutninger. Så hvorfor så? Spil 7-5. Jamen, det er en del af at udvikle detaljer. Selvfølgelig også gør det endnu vanskeligere for modstandere at finde modtræk. Men det her er jo, Bente, undskyld, det her er jo på det kan vi godt sige, en billig baggrund. Er alle øvelser stadigvæk værdifuld? Ja, det er det, men altså, det er klart, altså, hvis det her det bliver det generelle tema i kampen, så kunne jeg godt forestille mig på et tidspunkt, at Nikolaj Jørgensen vil skrue lidt ned for løbet frem på banen, for at også få noget træning i og simpelthen spille kombinationer. Fordi det her, det altså, det kan landsholdet gøre stort set hver gang, fordi et, fordi at returløbet er næsten ikke eksisterende hos Saudi-Araberne, men også fordi, at en voldsom effektivitet teknisk kunne det danske hold viser frem. Og så må vi sige, at vi havde forventet, at der ville være kæmpe kvalitetsmæssig forskel på de her to hold, men 14-1. Efter 17? Nej. Come on!
spillet igennem de første små 18 minutter med Simon Pytlick, Mikkel Hansen og Mathias Gissel. Nikolaj Jakobsen, han begynder at gøre de næste klar nede bag den danske bænk nu. Mads Hoxer. Og Lukas Jørgensen. Han har taget overtrækstøjet af. Og det betyder, at de to spillere, der til sammen har en landskamp, der er på vej på banen. Kun lige at runde 19 minutters håndbold, så var der tarmaftryk nummer 2 fra Morten Saubak. Simon, du skifter vores angreb, eller en af jer gør herovre. Holm kommer ind i stedet for Mikkel, ikke? Spiller vi Jakob, Simon og Mads nu her ind og får spillet Barca'erne, hvis det er 5-1. Spil Barca med bakovergangen fra Mads, eller spil kort i højre, så der er Simon kan komme ind og gå på mand-mand, ikke? Kom videre her, gutter, kom! Ja, der bliver skiftet lidt i persongalleriet på bagkant af timeouten her, pause til blandt andre Mikkel Hansen, og så kommer der altså landskampsdebut til stregspilleren fra GOG, der har fået nummer 25 på det danske landshold. I billedet her, Lukas Jørgensen, der fik hjertebanken for ikke så forfærdeligt længe siden, da hans klubkammerat Simon Pytlick sendte besked, hvor der stod, send lige dit nummer. Sådan noget foregår jo elektronisk, så det var ikke en sms-besked, så havde han jo haft nummeret. Og han nåede lige at tænke fire tanker, giv ved, hvem der skal bruge mit nummer. Så ringede landstræneren. Ja. Vil du med til VM? Det vil Lukas Jørgensen godt. Står han og dækker i det danske midterforsvar sammen med Magnus Stavstrup. Mod et 7-6-spil fra Saudi-Arabien. Lad for lige at dvæle ved. Det er jo fuldstændig problemfrit det her for Niklas Landin. Han har ikke en chance for at score. Altså, det er fordi, at Lukas Jørgensen færdig og altså, fuldstændig imponerende, hvad han har præsteret for GOG. Både i liga, men måske især i Champions League. Og så en god del af forklaringen på, at han er ind i den her VM-trup, det er jo den her del af spillet, vi er nu, det danske angrebsspil. Han kan noget andet, end Magnus Saarstrup Simon Hall kan. Prøv lige at forklare. Jamen, altså, han er brølestærk. Og det vil sige, at han kan holde en skrine. Altså, han kan skære forsvaret over. Utrolig svært at have med at gøre. Det kan godt være, at han er jo ikke 2,12 meter eller noget som helst, men han er enormt stærk. Og du kan også se, at det er altså nogle alvorlige lårbasser, der er på ham. Og han har været umulig at flytte rundt med, og så har han selvfølgelig profiteret af, at han har haft en Morten Olsen i absolut kæmpe form, og Simon Pytlick, og ligger og leger med. Og bare for at illustrere, hvor stærkt det er gået for Lukas Jørgensen, altså for et halvt år siden, godt og vel, der sad han på salen og kiggede på i IOG's DM-finaler mod Aalborg, fordi Oscar Bergendahl og Anders Zachariasen tog spilletiden. Nu skal han til VM. Og så hører det selvfølgelig med, at Anders Zachariasen, klubkammeraten, er blevet skadet i den periode. Ja. Ups! Ja, når de endelig scorer, så bliver de der gjort med manér. Alabas.
sparker den op under overliggeren. Og super sexspil, der så også kombineret med langt mere fart, mere aggressivitet forsvarsmæssigt. Og det var der også brug for. Så nu bliver det 3-2-1. I hvert fald med rigtig, rigtig meget forsøg på at bryde med rytme. Mads Hoxer. Det koster så måske en udvisning. Det gør det. Det går mod Mads Hoxer. Og han vil godt lige dvæle lidt øjeblik med, for han står officielt noteret for 2 landskampe. Jeg påstår, at han har kun spillet 1. For går man ind og kigger efter i Dansk Håndboldforbunds annaler, så står han altså noteret for en kamp op i Aalborg i foråret mod Norge, Golden League. Der var han syg, han var ikke med. Jeg tillader mig at notere ham for 1 landskamp. Du er i gang med at revse Dansk Håndboldforbund af deres statistikere. Der strammer du den måske lidt. Ja. Korrekse. Korrekse. Okay. Det er jo den anden gave til, til landsholdet. Mads Hoxer, Lukas Jørgensen, at de også defensivt, forsvarsmæssigt, har kompetencer, masser af kvalitet. Mads Hoxer sågar kan dække både toer, men også midterpositionen i dansk forsvar. Første landskampsmål, 16-2, Lukas Jørgensen. Og det her, det er også noget, der identificerer boksspilleren. Han er virkelig, virkelig hurtigt fremme. Og, hvad der nok er lige så vigtigt, hurtigt tilbage. Fra Saudi-Arabien hen over de danske midterforsvar. Og det kan altså ikke lade sig gøre. Ej, ja, det giver heller ikke nogen mening. Det er altså i undertal. Med 15 sekunder tilbage i undertal. Det er sådan en tilfældig spiller, der lige siger, nå, så skyder jeg en gang. Saudi-Arabien. Men fuldtællig straks overspil 7-6. Det bliver presset. Og det bliver bare lidt bold. Ja, det scorer en topbold fra Lukas Jørgensen. 2 til Danmark. Med de direkte over i fingrene på Hans Lindberg. Helt ærligt, Ben, har Danmark noget som helst ud af det her? Ej, jeg begynder at se spørgsmålstegn ved, om det reelt bliver noget. Det har givet nogle, et par fornuftige angreb, et par andenbølgekontra, hvor altså, man kunne fastholde presset og se, at det fungerede, men det, altså, der er simpelthen for stor forskel her, og det siger cifrene også alt om 19-2. Og skal man lidt mere den stige og tænke VM. Der kom så en mulighed. Ja, du tænker på Saudi-Arabiens. Det er meget godt start for det her. Mads Hoxer, deres vej ind i VM-turneringen. Den bliver jo altså, baseret på det, vi har set i første halvleg her. Ja, den bliver jo bare hård. Den bliver jo ondskabsfuld. Vi har trukket Frankrig, Slovenien og Polen. Værterne fra Polen. Baseret på det her, så er det svært ikke at konstatere, at det kan blive en rigtig, rigtig grim oplevelse for Jan Pytlick og hans mandskab.
skal i hvert fald finde en helt, helt anden disciplin frem. Hvis de skal komme ud på en helt skilt igennem den indledende pulje. Og det betyder jo også, at altså, der er jo ikke nogen mulighed, når du kigger på nationerne, Polen, Slovenien, Frankrig. Der er ikke skyggen af mulighed for, at Saudi-Arabien kan komme videre. Udspillet på hurtigt dansk kombinationsspil. Og Janabi, der bare hiver Lukas Jørgensen væk og ned. Og de hører faktisk lige med omkring lodtrækningen fra Saudi-Arabien, at vi fik Slovenien fra det nederste seedingslag, der var med på et wildcard. Og det, altså, når man er med på et wildcard, så ryger man automatisk i det nederste seedingslag. Så de var heller ikke heldige. Nej. Det er 20 danske mål i første halvleg. Hvor skal man bruge det danske landshold for noget, så er det, at koncentrationen fortsat er i højsædet efter 27 minutter med en enorm effektivitet og også vilje til at, at det kan godt være, at det bliver så udstillet modstanderen, men det er som det, der er i dag. Og det gør holdet. Ja, der kommer en ny udvisning. Hans Lindberg bliver ramt i nakken af taklingen her. Hans Salem siger undskyld. Han går ud. Slet var der ingen tvivl om. Ja, det behøver vi ikke. Vi skulle se ret længe. Kan vi tale i munden på hinanden lidt mere? Det var de to danske oversæder, Rasmus Lauge og Henrik Mølgaard. Der er forhåbninger om mulighed for, at de begge to deltager i den anden testkamp på lørdag i Royal Arena i København. Når der vist er solgt på den gode side af 10.000 billetter til det, der formentlig bliver en ny dansk opvisning og en afsked med det danske landshold inden. De tager en ganske kort bustur hen over Øresundsbroen. Og drejer af ved den første afkørsel og rammer Malmø Arena. Og der er hjemmebane for det danske landshold i hele den indledende pulje. Og efter alt det dømmer også i mellemrunden, må forvente, at det danske landshold kvalificerer sig. Kende. Jeg var klar over, at der var stor forskel. Men jeg var ikke klar over, at der var 19 mål efter knap 29 minutter. Saudi-Arabien har faktisk spillet et par testkampe i løbet af december måned. Og spillet pænt op med Bahrain, som er Danmarks kommende VM-modstander. Til Mads Hoxer, så ramte de danske før 20 mål. 24-4. Og Niklas Sandin, han er ved at overgå sig selv i redningsprocenter. Han står med 73 i første halvleg. Hvad er det, de siger i vores trailer? Godt, det er ikke os, der skal spille mod os. Sandins rekord, 71. Den står for fald, hvis ikke Sauderne scorer her. Det gjorde de så. Det gjorde de så. Den år lige at kravle ind over stregen. Hans Lindberg med lidt lækkert så at lukke første halvleg på. Danmark ud og nedspiller med Saudi-Arabien, der godt nok heller ikke kommer med ret meget. 25-5 efter de første 30 minutter.
Og man kan sige, det er, hvis jeg kan finde noget positivt her, så er det en enorm koncentration, og så et publikum, der virkelig, virkelig ikke ærger sig over modstanderen, men bakker det danske landshold op for fuld honnør. De har et lille kvarter til at få talt sammen oven på den her første halvleg. Og fuldstændig som lovet, Henrik Kronborg nævnte også, så bliver der roteret, der bliver byttet på det danske landshold fra begyndelsen af anden halvleg. Begge fløje. Og i målet skiftede Emil Jacobsen. Johan Hansen kommer ind på fløjene. Kevin Møller afløser Niklas Landin i målet. Så er der også spilletid til Mads Mensa. Og så har du noteret dig koncentration og forpligtelse over for dem, der er mødt op for at se det her. Ja, og jeg siger det sagde jo noget om det på vej ud. Altså, det er jo et simpelt krav, når der kommer 4.000 mennesker og giver penge for at komme ind, at det bliver det samme på lørdag i Royal Arena, hvor, som jeg har hørt, der er solgt over 10.000 billetter. Måske skal vi skynde os at sige, at der er mange tomme stolesæder i tv-billedet lige nu. Tribunen modsat også. Det er simpelthen, fordi folk er gået hjem. Der er en kaffepause, bogstaveligt talt, i de tilstødende lokaler. Folk er altså ikke kommet tilbage nu. Jeg tænkte, det gør ikke noget at tage en ekstra kaffe. Men jeg sidder sådan lidt med samme fornemmelse, som Anders Eckert gav udtryk for i pausen her. Altså en lille smule forbløffelse over, at det her saudiske land så lige kommer med mere, kommer med et eller andet, at de har haft 5-6 uger træningslejr. Ja. Nu starter I så anden halvleg 7-6. Måske kan give lidt mere sikkerhed, måske lidt større chancer for fløjene. Altså, det er en chance, men altså, prøv at lægge Klandin og Kevin Møller. Hvis du bare springer igennem og ikke har noget finesse, men bare skyder lige ud, jamen så ligger det helt fast, jamen så tager de bolden. Så det må have fandme også være gået op for de saudiske spillere, at det er ikke den måde, man skal gøre det på. Du skal gøre mere umage. Første aktion i opgøret fra Emil Jacobsen. Og det er det i anden halvlegs første scoring. Og første gang er Adelsu Emil! Ops. Dejlig detalje. Der kan man godt sidde med sig en lille smule over. Får den her igen. Adan Salem. Han er gået igen på den der i første halvleg. Danskerne stiller Saudi-Arabien fuldstændig fra hinanden. Lukas Jørgensen har Usana og plads på den danske streg. Så er en opfølging med Mads Mensa, Jakob Holm og Mads Oxer. Og Lukas Jørgensen fortsætter på stregpositionen. Ja, man skal nærmest have sådan en længere videregående uddannelse i kombinatorik for at få det hele til at gå op i den danske baggade. Der er godt nok mange konstellationer. Ja. Det der, det var ikke særlig godt, der er tomt mål. Helt op i hjørnet fra Emil Jacobsen. Der er et stykke ind i slutrunden sidste år, havde en stime på 37 afslutninger i træk, der gik i mål. Og en forløb noteret for 2 i 2023. Det er ikke hurtigt nok til at... Og det var godt, jeg ikke tog ordet, der igen blev angrebet som her. Fordi det der, det er...
kan roligt sige, det er et drop af Kevin Møller. Men det er jo ikke i nærheden af at få Mohamed Hamdoui ind i målet her. Men de kommer lettere til scorerne fra begyndelsen af en halvleg. Ja, når man kigger på det, altså, det skal nok lade være udlænge sig til at gøre det til grin, ikke? Men det er jo ikke tre scoringer på 5 minutter, og der var så 5 af dem på 30 i første halvleg. Saudisk hold, der måske kravler en anelse længere frem forsvarsmæssigt fra begyndelsen af den halvleg. Jakob Holm sender Danmarks totalt på 30. Og det er jo også noget, danskerne har gået og forberedt sig lidt på. Et alternativt forsvar, der vil komme højt op. Og det er jo sådan en balancegang, man rammer, når man kommer som Jan Pytlick eller i det hele taget europæisk træner til Saudi-Arabien eller til hvilken som helst anden nation syd for Europa. Skal man forsøge at lære dem at spille europæisk, eller skal man på lidt kompromis, kan vi sige det sådan, med sin trænergærning? Jeg tror, det skal være en kombination af, at du selvfølgelig kommer med nogle europæiske idéer og prøver at se, om du kan få det til at flette ind med den måde, man kulturmæssigt spiller håndbold på, så man ikke bare er fuldstændig. Men Morten Sauber er nødt til at stoppe det der med at springe igennem på den side der. Så jeg tror, at det har givet en 6. eller 7. gang, at han springer igennem. Han har været ikke i nærheden af at score, bortset fra det ene drop, som Kevin Møller har. Men tilbage til kulturen. Følgelig indfører noget af det, som Jan Pytlick, Morten Sauber kender fra det europæiske. Men også med de værdier og den kultur, der er en del af måden at spille håndbold på i Saudi-Arabien. Som typisk jo er en anden, hvor det plejer at være mere aggressivt. Og det er det, der måske skuffer mig mest, at de ikke har vist mere mandshjerte mod, selvom de har scoret 4 mål nu på 7 minutter. De går halvt ind af Saudi-Arabiens scoring, altså nu fra stregspilspositionen. De har faktisk mødt hinanden en gang tidligere, mens Nikolaj Jakobsen var landstræner for Danmark der til VM Boksen i Herning i 2019. Der vandt Danmark altså kun 34-22. Er det i alt i historien mellem Danmark og Saudi-Arabien? Vi tager foregående, og alle sammen været i VM-sammenhæng. Det er første gang, man har inviteret Saudi-Arabien til en venskabskamp. Og det er noget, det Jan Pytlick har forsøgt at indføre. Altså et forsvar, der måske var lidt mere europæisk. Et 6-0-forsvar med Bax, der lå højt i banen. Teknisk fejl fra Mads Mensah. Men nu her beslutter sig for at gå mere til værk, som det måske mere er normen i Saudi-Arabien, nemlig med meget mere aggressivitet. Saudi-Arabien. Mostaba Al-Salem. Så er det den danske kontramer fra Lukas Jørgensen. Og Mahdi Al-Salem, de to, der spiller venstreback og playmaker hos Saudi-Arabien. De brødre og har været med omkring de saudiske landshold i en overrække efterhånden. Og det er jo faktisk også fællesnævneren for i godt halvdelen af det trup, som Jan Pytlick, Morten Saubach har samlet den her gang. Det er genganger fra en hel del af de VM-oplevelser, Saudi-Arabien har haft. De var fast deltager mellem
slutrunderne i 13 og 19. Man lykkedes ikke med at kvalificere sig til slutrunden i Egypten for 2 år siden. Og så er det også med, at i Qatar 2015 blev man inviteret, der var man med på et wildcard. Men de er ikke uvandt VM-deltagere. Til gengæld er de aldrig sluttet bedre end i 19. plads. Og så har de 2 Al-Salem-brødre, vi fik præsenteret for et øjeblik siden. Blandt andet en scoring også. En tredje bror, han står på mål. Han er fravalgt til opgøret her. Fordoblet deres målscoringskvote på 10 minutter i anden halvleg. Hvor de 2 holder spillet fuldstændig lige. Ja. 5-5. Og det er selvfølgelig også en konsekvens af, at Nikolaj Jakobsen har nykonstrueret stort set fra top til bund. Var det ikke den yderste, du sagde, ikke måtte gå på? Jo. Kevin Møller skuffer lidt. Det er en position, han skal have en bedre redningsprocent på. Men så du, Nivå, får vi lige scoring igen. Så er det en speed fra Emil Jakobsen. Ja. Så kan vi da konstatere, at Saudi-Arabien fører anden halvleg efter 11 minutter. Der rammer hovedet på Lukas Jørgensen, der er markeret for passivt spil. Så må de starte forfra på den indre runde. Kevin Møller og den danske opstander. Ja, og jo ikke noget kvalitativt dårligt skud, der kom her. Og derfor det undrer mig meget, at det tog så lang tid i første halvleg. Og etablerede 7-6. Ja, de dømmer straffekast til ungarske dommerpar. Fordi der er tomt mål, når de vurderer simpelthen, at Emil Jakobsen bliver frarøvet muligheden for at kaste bolden ned i tomt mål. Dermed dansk straffekast. Og det er altså selvom det ikke var intentionen for den danske fløjspiller her at kaste på mål. Og forsøgte at finde Lukas Jørgensen. Men det var underordnet. Som lige kunne have scoret på et tomt mål. Nu får han chancen lidt tættere på til gengæld. Står der ind i vejen. Men det var ingen sag for Emil Jakobsen at passere. Han går her. Tæt på midtvejs i den her halvleg sidste timeout, som Morten Saubach har mulighed for at bede om. Turbolden over til Møller herovre, ikke? Ja, herovre til, ikke? Så du går rundt og spiller, ikke? Så vi er vi der, der står herinde til at starte med. Så kan det være, at vi kan få en på fløjen i stedet for, ikke? Og så rinder en bil ud. Kom, jeg kæmper ikke for. Det er sådan en aften, hvor der spilles rigtig mange VM-testkampe rundt omkring i primært Europa. En af dem, man godt lige kan notere sig, den foregår i Belgien.
hvor Danmarks første VM-modstander møder Iran. Og det er sådan lidt sammenlignet med Saudi-Arabien. De to mødtes i bronzekamp ved de asiatiske mesterskaber for et lille års tid siden. Og den kamp, den vinder Belgien altså med 35-31. Belgien, som ellers de senere år har lavet pæne resultater mod dygtige europæiske modstandere, kommer til at være debutant ved en slutrunde. Første gang nogensinde, at Belgien er med, primært fordi man trak Rusland i playoff. Rusland jo af alle mulige gode grunde ikke i stand til at spille VM slutrunde. De må ikke på internationale sanktioner. Og derfor kom Belgien altså direkte med. Overtog Ruslands sidning, havnet i sidningslag nummer 2 som den absolut svageste modstander. Og dem trak Danmark så. Derudover altså Bahrain og Tunesien, de to øvrige modstandere fra Danmark i indledende runde, inden man kommer over i en mellemrunde, krydser med den nærliggende gruppe G, der indeholder et par svære modstandere i Egypten og Kroatien. Og så bliver det enten Marokko eller USA, der er den sidste modstander i mellemrunden. Nu skal vi også notere Lasse Møller med nummer 64 på banen for Danmark sammen med Mensa og Mads Hoxer. Ind til Lukas Jørgensen. Og det er rigtig, rigtig godt at se, men i billedet her Lasse Møller tilbage på det danske landshold har været så utrolig meget igennem. Skadesmæssigt taget ud i næsten 2 år. Og fra udtaget til den seneste samling i oktober måned. Fik ikke spilletid, hverken mod Spanien eller Tyskland. Han oversidder i begge kampe. Og dermed så er det Lasse Møllers første landsholdsminutter i lige godt 4. Her bliver det oktober 2019. 3 år en spæt. Og det er også det, alle håndbold elsker og håber på, at han kan blive fri fra skader, fordi talentet er så uomtvisteligt. Der er meget, meget mere svung over Saudi-Arabien i anden halvleg. En ganske respektabel første lille kvarter. Og så har Mohamed Hamdou altså også fået fat i lidt inde i det saudiske mål i anden halvleg. Femte redning. Nu bliver Simon Hall udvist. Og så er vi tilbage til det, vi indledte med, Jonas. Koncentrationen, altså det mentale, meget, meget, meget svære ved at føre 25-5. Og Danmark er altså nu bagud i anden halvleg med et par stykker. Og det går ud fra, at der er enige om, at der skal rettes op på, at det ikke sådan virkelig, virkelig forsvinder fra det danske landshold, selvom der er helt stampersplan på første halvleg er skiftet ud. Så skal der være så meget kvalitet, at det ikke bør være en diskussion om Danmark vinder anden halvleg eller ej. Jeg vil ellers risikere det vel at blive sådan en aften, hvor man kan vinde med 20, og så alligevel gå hjem og være et småskud for sådan et lidt tam fornemmelse. Ja, irriteret. Og det vil Nikolaj Jacobsen, Henrik Grundborg, virkelig, virkelig være, fordi det er noget af det, man skal være dygtig til, altså det er koncentration. Måske lidt med Mads Mensa i duellen her. Altså, det viser ud som om, det bare er en slagskade til Mads Mensa. Knæ mod knæ her. Ja, han halter ud, mens vi ser billederne i langsom gengivelse billeder med Jakob Holm. Det er jo det eneste, der ikke måske i de her kampe. Der må ikke opstå skader på det danske hold.
det her, det var... Jeg tror ikke, det er noget, men fordi han er jo frygtelig stærk, Mads Pinsager, og det er bare, som du sagde, knæ mod knæ, så det simpelthen tilfældet i hvert fald ude. Vi tjekker her fysioterapeut Anne David Grave. Men så der er opgaven som alt mulig mand på Nikolaj Jacobsens landshold. Det her er et meget godt billede på Lukas Jørgensen, hvor han så brændte nogle stykker, men virkelig dygtig til at forsvare sin position. Og nu er han simpelthen topscorer i sin første landskamp. Det er meget godt. En pussy aflevering. Mostaba Aysalem. Ganske udmærket. Lukas Jørgensen, der kommer i vejen og forhindrer saudiske mulighed. Der bærer jo i øvrigt rundt på den lidt pussy historie, Lukas Jørgensen. Han begyndte til håndbold, fordi han vandt, det var faktisk hans mor, der vandt en Mikkel Hansen-trøje til ham. Ikke i København-tiden, der er vi plus 10 år tilbage. Lukas Jørgensen var 11-12 år gammel. Konkurrencen blev vundet i den lokale sportsforretning. Og hvad gør man så, når man får en ikke i København, tror jeg vel, med korte ærmer og 24 på ryggen? Ja. Så begynder man der til håndbold. Selvfølgelig. Tjumos forspringet er reetableret. 33-13, det er Emil Jacobsen. Og det er jo en rigtig, rigtig sød og god historie. Den om Lukas Jørgensen og Mikkel Hansen, tror jeg. Og det er nok ikke den eneste, Mikkel Hansen er inspireret til at gå i gang med at spille bold. Men hvor god er historien egentlig for Mikkel Hansen, når der kommer landsholdskammerater ind, der startede tjumbold på grund af ham? Ja, det er klart. Så skal vi til at diskutere noget alder på et tidspunkt. Der var der også lidt ekstra finesse til de 4.000 tilskuere. Lyd den lige igen. Du sad lige og kiggede efter en overtrop. Jeg var der ikke. Jeg holder altid øje med, om der skulle være en lille ting. Det var der ikke. Det var bare flot. Overlig en teknik. Skulle på igen for Danmark. Og Lasse Møller. Med stort smil. Og sin første scoring i det her landsholdscomeback. Og fire scoringer, fire danske scoringer i træk, sådan sætter det lidt mere i relief, at det er et dansk landshold i absolut overhældningsbane. Plus 22. Det er den anden af de meget, meget store chancer, som Emil Jacobsen sender ind på kroppen af den saudiske målmand. Men det er klart tilbage i almindeligt spil, 6 mod 6, der har de det meget, meget svære sauderne. Det var 7 mod 6 spil, der gav dem muligheden. Og nu er de tilbage på, det var det, vi så i første halvleg. Det her, det var sådan lige en periode på 5 minutter med 4 tekniske fejl og et par dårlige afslutninger.
så er Danmark i jubelhumør igen. Og for en gang er det 38, Mads! Så var det Nicolaj Jacobsen, der havde forsøgt på timeout-knappen. Han har været meget, meget rolig under hele seancen her. Jeg tror, det irriterer ham lidt smule, at Emil Jacobsen der forærer en fløjting. Nu går vi op og dækker 5-1 her til sidst med Magnus foran, hvor vi bliver. Efter Mads på bakkerne, jeg synes, at det er stadig vores angreb. Tak til Magnus, han skal egentlig bare prøve at stikke afsted, hvis det er. Så kan det være, at han løber ude på bakken, ellers så kommer det bare hurtigt ud, Magnus, ikke? Hvis vi snakker overspiller 7-6, så bliver vi stadig 5-1. Så må have lidt mere højde, så du hjælper Magnus lidt på Ja, det taktiske justeringer fra den danske landstræner, der i aften står i spidsen for Danmark. Og gang nummer 97, det vil sige, han runder 100 landskampe som træner i begyndelsen af den her VM-slutrunde, han har vundet. Ja, i aften. Det er så nummer 76, det tør vi godt love nu. Meget, meget pæn statistik for Nicolaj Jacobsen, som går over og spiller. Jeg tænker 5-1 igen, når Danmark kommer i forsvar. Får lidt flere minutter i banken i den disciplin. Og værd noterer sig altså, at Mads Mensa også er vendt tilbage på spillepladen for Danmark efter at få til sit venstre knæ. Ja, startergæst. Udvisningen kommer der også. Og Mubalat med et skub til Emil Jacobsen. Dermed kan det også aflive tanken om, at det her skulle være bare i nærheden af den største danske sejr nogensinde. Dertil var Saudi-Arabien simpelthen for godt med i det første store kvarter i anden halvleg. Ja. Vi er 7-6-spillet. Og siden de forlod det, at det er gået voldsomt ned ad bakken. Ikke lige nu, fordi nu er der ikke noget 7-6 på lige med, at Saudi-Arabien har en udvisning. Og der praktiserer det danske landshold altså fortsat 7-5. Den sidder lige i skalen. Ja, Lasse Møller til Emil Jacobsen. Den har de prøvet før, nede på Stærkærvej i Gudme. Og den fungerer også i Arena Fyn. Og apropos Stærkærvej, Gudme. Vi kan tage ord. Rydberg med i samme sætning. Så kan man jo lige nu følge dokumentaren Historien om den sydfynske håndboldklub inde på TV2 Play. Første afsnit er ude. Jeg har set det. Du var med, og jeg var rigtig godt underholdt. Tak for det. Og der er også en pæn del af de aktører, der render rundt nede på banen, eller sidder ude på bænken lige nu, som også bidrager. Mikkel Hansen, Niklas Landin, Mathias Gissel, og hvem der ellers har været forbi adressen dernede, og det er der rigtig, rigtig mange store navne gennem tiden, der har. Ja.
det er en fortælling, der kommer forbi både nøgenløb og guldmedaljer. Vi er hele paletten igennem. Og ja, så bidrager landstræneren jo også. Den andet ved at fortælle, at det var hans lillebrors hold, der løber nøgne rundt på en mark. Simpelt og effektivt. Mads Oxer sætter lidt fart og dropper bolden til 4,5. De to kommende klubkammerater i Aalborg, Simon Hall, vender hjem fra Flensborg efter den her sæson. Mads Oxer er der allerede. Og man scorer ind for Simon Hall, så er det kun Mads Mensa, der mangler at blive noteret for en scoring i aften. Altså en periode her på 7 minutter med 8-1 til det danske landshold, der sådan rigtig for alvor får sat en streg under, at det her, det var ikke en kamp for ligeværdige. En god arbejde fra Kevin Møller til Emil Jakobsen. Han leger den ind, så noget Danmark også prøver. Med at træde på gaspedalen, det danske landshold, og det er scoring fra Emil Jakobsen, kampens topscorer, selvom han kun fik anden halvleg. Og det pynter på den her kamps eftermæle, at det ikke blev sådan, hvor man skulle spekulere på, om anden halvleg er et uafgjort, eller hvad pokker, der kunne være sket. Saudi-Arabien førte for ikke så lang tid siden med 2 mål i anden halvleg, men det er helt overstået nu. Altså i spillet 6-6, der har det set virkelig håbløst ud for sauderne. Det er kun en rigtig god periode i starten af anden halvleg. Og så den her slækker her, der gjorde, at sauderne ikke sådan fuldstændig mister respekten hos folk. Det var de tæt på efter de første 30 minutter med halvlegs stillingen 25-5. Nærmere afslutning på den her håndboldkamp for næsten af 4.500 tilskuere, hvor en pæn del af dem vel formentlig indtil for et par dage siden havde pakket blok og kuglepind til oplevelsen her, der skulle jagtes autografer fra de danske landsholdsspillere efterfølgende. De bliver der ikke noget af. Coronaens klamme hånd, der jo stadigvæk trækker skygger ind over, ja vel nærmest kun håndboldverdenen, det internationale håndboldforbund IHF, har jo besluttet, at de her spillere skal igennem 3 tests. En lige inden slutrunden, en efter den indledende runde, og igen på den anden side af mellemrunden. Og tester man positiv en af de tests, så er der minimum 5 dages karantæne. Og det er jo virkelig noget, der bliver diskuteret og debatteret i håndboldverdenen i de her dage. Svenskerne har været ude og protestere. Island med rutineret Bjørk Vindpart Gustafsson i spidsen. Han er ude at tro med sagsanlæg, hvis det her bliver gjort til alvor. Og det har IHF bekræftet i dag, at man agter ikke at lave om på det her testregime. Der kommer coronatest. Ikke af tilskuere, ikke af os fra medierne. Alle mulige andre, der må befinde sig i hallen, kommer og gå, som de vil. Men spillerne, de skal testes. Og der skal man så have med det billede, at de spillere, de skal så være i umiddelbar afstand af op til 10-12
14.000 tilskuere rundt omkring i Europa. Og det er en ting, og der kan man selvfølgelig holde afstand, hvis man vil. Men de bor på hotel med alle mulige andre mennesker, der ikke har en rygende fis at gøre med VM-slutrunden i håndbold. De deler buffet og alle mulige andre ting af dem, der måtte bo på deres hotel. De aner jo godt sagt ikke, om de bliver smittet eller ej. Jeg har ikke en kinamand chance for at undgå det. Hvis det er, for eksempel på hotellet. Sidste 40 sekunder af den første testkamp i den her VM-slutrunde, det er Emil Jakobsen. Med sin 9. scoring sender Danmark på 43-16. Og det bliver klappet i mål. De danske landsholdsspillere. Der havde inviteret Saudi-Arabien. Formentlig sat næsen op efter lidt mere modstand, specielt i de første 30 minutter. Og ved knap for en god gang træning ud af det her, der ender med en sejr på 43-16. Nu 27. Går de glade hjem?